Den næste uordnede liste, jeg vil lave, den er lidt anderledes. Der vil jeg sige, der vil jeg lave lidt med en border rundt omkring. Og vil prøve at lave noget med nogle indrykninger på. Men det er stadigvæk det samme grundprincip. Jeg tager min UL i første omgang, der er her. Og ser, at den vil jeg, ud fra de betingelser vi kender, sige, at vi tager display som blok. Jeg fjerner også ord, mens jeg er herinde, så kan jeg lige så godt sige, at jeg gerne vil have teksten centreret. Så den tekst, jeg har herinde, vil jeg lige sige center. Det er tekstalign. Derefter går jeg i boksen, og så fjerner jeg den padding og margin, den er født med. Nu vil teksten være centreret ind i boksen. Jeg tager så listedelen og styler den. Gælder de samme regler som tidligere. Display som blok. Og ellers så fjerner vi bulleten ind under liststyle type lige med none. Og siger apply, og de er så væk, og nu er de så blevet delt op. Nu kommer så det sjove igen, det er A-reglen, det er der hvor vi styler på typografien. Laver en ny CSS-regel på den. OK. Og i første omgang vælger jeg typografien. Verdana 11 og bold. Jeg giver den lige en hvid farve igen. Og jeg siger lige apply på det. Jeg fjerner også lige understregningen og siger apply. Går ned og siger display som blok, fordi nu vil jeg gerne ind og arbejde med den, så jeg kan flytte med tingene. Det vil sige, det kan jeg kun have display som blok. Først og fremmest, så vil jeg gerne have en padding på 8 pixel over, og jeg vil gerne have den på 8 pixel under. Så jeg kan godt se, at nu bliver der større afstand imellem dem. Det næste, jeg gerne vil have gjort, det er, at jeg gerne vil have flyttet dem lidt fra hinanden. Og det gør jeg i margin. Så der smider vi lige en 5 pixels afstand imellem hver af de her elementer og siger apply. Jeg vil så oven i det gå ind og sige, at jeg vil have en border rundt om. Det vil sige, at jeg går lige ind og tager og siger, at jeg vil have en border style, som er solid. Jeg vil gerne have den i 2 pixels, så kan vi se den. Og så vil jeg gerne have den i en farve, der eventuelt er sort. Og så siger vi lige apply på det. Det betyder, at nu har jeg fået en menu, der ser sådan her ud. Efterfølgende kan jeg duplikere min A-regel igen. Sige, at nu vil jeg gerne have lavet en hoover, som præcis er det samme som A-reglen, bortset fra, at vi har nogle andre farver. Så jeg siger bare kolon hoover på den, og vi tager lige fat i den nu, dobbeltklikker. Og det der så skal ske med den her hoover, det er jo, at jeg gerne vil have byttet rundt på tingene. Så i det her tilfælde, der kan vi lige vælge en anden farve til teksten, og jeg vil lave en baggrundsfarve, som jeg vil ændre den her gang, som måske ser ud som sort. OK. Og nu vil jeg gerne se, hvordan det så virker derude. Så vi kigger lige på den, og saver de gange, den kommer med det. Og nu kan man se, nu er den herinde, og når jeg lægger musen henover, så får jeg min markering af, hvor jeg er henne.